Hej, så er jeg ude at løbe igen, og bare rolig, jeg er ikke vred eller noget, eller det er måske ærgerligt. Jeg har en fornemmelse af, at mange synes, det er sjovt, når jeg går mok, men det gør jeg altså ikke så ofte. Her igen er årsagen til, at jeg bare kaster mig foran skærmen i stedet for badet. Jeg tænker så sindssygt godt, når jeg løber, det skulle du faktisk tage at prøve, hvis du ikke løber, så prøv at løbe sådan en tur på en 4-5 km, 3-4 gange om ugen. Så får tankerne virkelig frit løb. Men jeg kom til at tænke på noget, jeg egentlig har undret mig lidt over. Nu løber jeg den her tur, og på den tur her, der møder jeg en masse forskellige mennesker. Og jeg lader mærke til, at dem, der løber, er flinkere til at hilse tilbage, end dem, der går. Og hvad er så årsagen til det? Jamen altså, jeg kan jo kun gætte, men der er en ting, som jeg tror, mange ikke tænker på. Og det er, jeg sætter mig lige ind en gang. Jeg tror, der er en ting. Jeg skal måske gøre sådan her, faktisk. Jeg er sådan lidt halsmasket. Jeg ved ikke, om du kan se og høre noget nu, men det bliver der nødt til at se. Nu er jeg sveder ned på dig. Jeg kom til at tænke på, at rigtig mange snakker om jantelov og alt det der. Og den tror jeg jo ikke en kæft på. Men der er selvfølgelig nogle elementer i at gøre noget, som andre godt kunne tænke sig at gøre. Og det er, lad os nu sige, at jeg er ude at løbe her til morgen. Dem, der er ude at gå, nogle af dem går selvfølgelig bare en tur og hygger sig med det, men der er jo også nogle af dem, der et eller andet sted godt ved, at det vil måske give lidt mere at løbe en tur end at gå. Men det er mere behageligt at gå, og derfor så går de. Men når de så ser mig løbe, så er det jo sådan lidt, at shit, der er en, der gør det, jeg egentlig burde gøre. Og på den måde kan man sige, der udstiller jeg egentlig deres egen dovenskab i princippet. Eller det kan være, at jeg har dårlige ben, så udstiller jeg deres handicap for dem. Altså forstået på den måde, at ved at se en, der gør noget, man selv gerne vil, men som man ikke gør, fordi man er doven eller ikke kan, altså fordi man ikke er dygtig nok, eller man har et handicap eller noget andet, det vil jo til hver en tid blæse ens egne problemer op. Og det var også derfor, for eksempel, hvis man ser sådan nogle klassefester, altså sådan en gammel elevfest, det er kun de succesfulde, der møder op. Alle dem, der ikke er succes, gør ikke, for de ved godt, at det at mødes efter 20 år, hvis man ikke er kommet nogen vejen i livet, det kan være, at man sidder i et kedeligt job, man er ked af, eller man ikke fik stiftet den familie, man gerne ville, eller hvad ved jeg. Det er så mange som andre folk, der har succes, er jo med til, at man får det utroligt dårligt med sig selv. Og det er jo ikke særlig skægt, og man kan så er vi jo forskellige som mennesker. Nogle mennesker vil jo bruge det som benzin til at sige, fuck det, jeg kan også. Og det tror jeg desværre er et fåtal, hvor de fleste andre, de vil prøve for det første at undgå at komme i situationen. Hvis de kommer i situationen, så er det, at de vender det til ofte til vrede. Og det er det, du oplever en gang imellem, hvis du for eksempel har succes, og en anden person ikke under dig succesen. Det er ikke, fordi personen ikke under dig succesen, det er ikke det, det handler om. Det er bare et spørgsmål om, at du har nu med bøjet i næren vist for den her person, at vedkommende har fejlet. Det vil sige, at vedkommende ser på dig og siger, hov, vi er jo lige gamle, vi har samme køn, og vi har samme udgangspunkt, sådan cirka, og du har succes, jeg har ikke. Og det må man jo sige, ikke, ikke nødvendigvis er særlig sjov at indrømme over for sig selv, at man måske har været en dovenrad, eller at man har været måske ikke lige så dygtig, eller måske har man været uheldig selvfølgelig, og det er da rart, hvis man kan bilde sig selv det ind, og det er da helt sikkert også tilfældet en gang imellem. Så det er egentlig vildt med den her video, det var egentlig, at nu er du sikkert iværksætter, og, eller vil gerne være der. Hvis du gerne vil være iværksætter eller er iværksætter, så er du sikkert en person med drive. Du er sikkert en person, som sætter i gang, og måske været den i gruppen i gruppearbejde i skolen, der tog teten. Måske. Det kan være, at du har haft succes med nogle forskellige ting og sager. Der har du tit oplevet, det kommer du i hvert fald til som iværksætter, hvis du får succes, så vil du opleve nogle mennesker, som reagerer underligt. Altså, jeg har været til middagsselskaber, hvor folk er blevet ondskedsfulde over for mig. Og hvis det ikke var fordi, at jeg var klar over den her mekanisme, så ville jeg være ondskabsfuld over for dem. Nu vender jeg det om, og så tænker jeg, stakkels den person. Det kan da heller ikke være særlig sjovt, når nu vi er gået i klasse sammen, og det var ham, der fik de gode karakterer, og kunne sidde stille i skolen, og blev spået den store fremtid. Han nu sidder i et røvsygt job et sted, og tjener en femtedel af mig, og går og keder sig i dagligdagen. Det kan da ikke være særlig sjovt at så sidde og kigge på ham der ikke kunne sidde stille i klassen, og som fik dårlige karakterer, og blev sendt uden for døren og op til rektor og sådan noget. Det kan da umuligt være særlig skægt. Så hvis man tænker på det på den måde, så kan man faktisk tilgive rigtig mange mennesker deres ubehagelige eller nedladende måde at være på, ved simpelthen at vende om og sige, hold kæft, hvor må det være trist for den person.
Og så måske i realiteten, altså enten ignorere personen, eller ja, det er nok det bedste, for jeg tror ikke, man kan hjælpe med at sætte sig hen og snakke med dem som sådan. Selvfølgelig kan man prøve. Det bedste er nok bare at sige ja, ja, og nå, og så snakke med nogle andre. Kan du have det rigtig godt? Hej.